Så, og så kan du en hils. Og hils til den anden pige, der står derude og hilser. Og så skal du rundt. Godt. Og så er det de andre. Det er lidt og frem og frem. Ja, så er, og så er det jeg igen. Jeg fotograferer. Jeg er på. Ja, ja, kom. Frisk. Igen? Nej, vi kan ikke gøre den igen. Nej, så tag nummer 2. Den kan du da huske. Nej, jeg kan ikke huske det. Skal vi musikken? Nej. Find ham. Nå, ja, damene. Ja. Et tjeste. Nej, vi skal faktisk ind og hilse om det. Et tjeste. Gå. Stå. Et tjeste. Gå. Stå. Et tjeste. Gå. Stå. Siden. Kom det mange. Et tjeste. Og så. Kig op, fatter. Et tjeste. Og så var der. Et tjeste. Også 2. 2 tjeste. Og skal du over den række, der er derovre. Ja. Og så er det et tjeste. Hilse. Et tjeste. Hilse. Og så er der også rundt igen. Et tjeste. 2. Kig op. Ja. 4 tjeste. Og det er det. Færdig. Perfekt. Jeg synes, jeg kan huske det bedre. Det kan du godt.